På Garant-appen kan du leje alt det professionelle udstyr, som du mangler. Uanset om du arbejder med el og teknik, VVS og kloak, skadesanering eller noget helt fjerde. Hvert fagområde er opdelt i de samme 5 kategorier, som du også finder i vores katalog. Når du vælger en kategori, bliver du ført videre til en oversigt over alt det udstyr, Garant tilbyder inden for den valgte kategori. Under hver udstyrtype kan du vælge præcis den model, der passer til dit behov. Når du har fundet det udstyr, som du gerne vil leje, trykker du bare på leg. Du skal nu oplyse den periode, du ønsker at leje udstyret i. Du kan vælge at hente udstyret hos Garant, eller at få det sendt direkte til dig inden kl. 10 næste hverdag. Hvis du vælger selv at hente udstyret, kan du gøre det på bestillingsdagen. Vælger du levering og ønsker varen inden kl. 10 hverdagen efter, skal du huske at bestille senest kl. 15. Når du går videre, får du vist en oversigt over de ting, du har valgt at leje. Tryk på Find flere varer, hvis du ønsker at bestille mere. Ellers så tryk på Til betaling. Første gang du bestiller over Garant-appen, skal du oprette dig som kunde. Du indtaster dine oplysninger, trykker Bekræft, og så er din bestilling på vej.